Hej elev, dette er en introduktionsvideo til den digitaliserede AP-test. Den endelige test kommer til at vare 60 minutter, og du må bruge din bog Sprogenes Verden eller Babelstårnet, plus noter fra undervisningen som hjælpemiddel. Testen består af 10 sider, som har varierende længde, altså 10 dele, hvori der indgår spørgsmål, som du skal svare på. Dette er den første side, du vil møde, når du trykker på det link, som du får af din underviser, og den skal du bruge til at identificere dig selv ved at give dit navn, og du skal vælge her fra en liste, hvilket sproghold du er tilknyttet. Læg mærke til, at de her 2 knapper hernede i bunden af siden er dem, du skal bruge til at komme frem og tilbage, bladre frem og tilbage mellem de forskellige sider. Altså næste og tilbage. Til højre for den vil du se en statuslinje over det antal sider, der er i testen, og den skal du bruge til at administrere din tid optimalt. Altså du kan se, hvor langt du er kommet, og hvor langt du har igen, og på den måde kan du ligesom administrere din tid. På samme måde er der også tilføjet den her tekst heroppe under opgavebeskrivelsen, som man selvfølgelig også skal læse. Så står der hernede, hvor mange spørgsmål der er på denne del, altså der er på denne side. I den endelige test vil der selvfølgelig være flere end 2 per side. Du vil møde spørgsmål af den her type, hvor du skal vælge fra sådan en her drop-down menu. Men du vil også møde spørgsmål af den her type, hvor det er stillet op, eller spørgsmålet er formateret i sådan en her multiple choice gitter. Igen lægger du mærke til heroppe, står der, hvor mange sætninger der er i denne del på denne side. Og den her opgave handler altså om, at du skal analysere sætningen morfologisk, og du skal identificere de ordklasser, du har med at gøre, og det gør du ved at se ordene, der er i sætningen, er repræsenteret hernede til venstre, og du skal så hakke af, hvilken ordklasse du mener det er. Du skal være opmærksom på, at ikke alle ordklasser har plads heroppe i toppen. Derfor er det altså vigtigt, at man husker også at scrolle til højre og tilbage igen og frem og tilbage, for at være sikker på, at man ser alle sine valgmuligheder. Det gør sig altså gældende, hver gang du møder den her type spørgsmål. Vil du se, at det vil være en mulighed at skulle scrolle. Du kan også møde spørgsmål af denne type helt standard multiple choice. Her skal du identificere verbets tider. Igen multiple choice. Her er der også et multiple choice skitter test. Og her skal vi være ekstra opmærksomme. For den her, den handler om at lave en syntaktisk analyse, og det er vigtigt, at du husker at læse opgaveteksten. For her står der nemlig, at hvis et sætningsled består af flere ord, så skal alle ordene have ledbetegnelsen. Her i eksemplet, jeg kørte en stor blå bil. Vi har vores subjekt og vores verbal, og vores direkte objekt, en stor blå bil. Læg mærke til nedenunder i analysen, der har alle ordene, der indgår i det direkte objekt, altså i ledet, de har alle sammen fået ledbetegnelsen. Det er vigtigt, at du husker det her, for hvis du ikke gør det, så er dine svar forkerte. Vi prøver at kigge på den her sætning, og vi ser, at efter episoden med Orla og smeden, fungerer som adverbialet i vores sætning. Derfor finder vi de ord, der indgår i ledet herude til venstre, og vi markerer dem alle sammen som adverbialled. Så kigger vi på vores nexus, sad og jeg, sad verbalen, jeg subjekt, og så kigger vi på de 2 sidste adverbialled, som er i denne sætning, og vi finder dem hernede på listen, og vi markerer dem alle sammen som adverbialled. Det er vigtigt, jeg understreger, at du markerer alle ordene i det enkelte led med ledbetegnelsen. Alle sammen skal hakkes af i det her led i smedens blommetræ, altså et led, der beskriver, hvorhen handling foregår. De skal alle sammen hakkes af som værende adverbialled. Igen en opgavetype, hvor du skal vælge fra sådan en her drop-down menu. Her på den sidste side, der skal du igen være opmærksom. Fordi på den her side, der står der er ikke flere spørgsmål. Og det er vigtigt, at du læser. For hvis du ikke føler, at du er færdig, så skal du gå tilbage. Hvis du er færdig, så skal du svare på kontrolspørgsmålet. Og så skal du trykke på den blå send-knap. Men når du trykker send,
så er testen slut for dig, og du kan ikke gå tilbage og ændre i din besvarelse. Så det er altså vigtigt, at det er det aller sidste, du gør. Og derfor er den her side indsat som sådan en stopklods, der skal få dig til at være opmærksom på, okay, er jeg nu helt færdig, eller skal jeg lige prøve at gå tilbage og tjekke mine svar igennem? For det her tekniske kontrolspørgsmål, det er et, du skal svare på, og du skal altså simpelthen bare svare, hvilken dag det er i dag. Og spørgsmålet indgår ikke i din bedømmelse, så du kan i princippet svare lige, hvad du vil. Okay, nu er du færdig. I dag er det fredag, og så trykker du send. Du vil modtage den side, eller du vil se den her side, hvor der står, at dit svar er blevet registreret. Og nu kan du ikke gøre mere. Nu har du svaret, og nu er du færdig.